Dette er de 3 meget seje løbere. Rune, den fucking langsom. Anders, Speedy, Spidspik. Oliver, den super racer med 4-hjulstrækker, så hun ikke er 4-hjul. De vil nu løbe et maraton. Og nu vil vi se det på en anden vinkel. Gå lige ind til siden, skal kun... Det går ud til dette mål. 3, 2, 1, værsgo! Vi har en vinder! Hun er pisse langsom! Hvordan er det at have vundet verdens? Hvordan er det at have vundet verdens? Og her har vi præmien! Her har vi præmien, en rød sweater. En rød sweater og et stak i skridtet. Jeg er ninja! Dette er en quiz, hvor man skal trykke på knappen, hvis man vil i spørgsmålet. Første spørgsmål. Hvad for en ost starter med B? Buko! Nej. Bertha! Nej. Brystost! Nej. Ja! Næste. Hvad er den humoristiske fisk i hele havet? En humoristisk fisk, ja, er det ikke også den der humor-bruttefisk? Nej. Og den der numsefisk, den er så humor. Jamen, humorfisk. Er det ikke den der klovnefisk? Klovnefisk! Ja! Det. Hvad er det, man dyrker i sengen? Hver dag. Sovning! Nej, det var ikke sovning. Det var lort. Sex og sut. Sut med pik. Det laver de nogle gange blowjob. Det laver de jo nogle gange. Der står S på den der bold. Står det for at sove? Ja! Det var det, jeg sagde. Velkommen til quizzen igen, og her kommer vi månedens spørgsmål. Hvem er Beethoven? Det er en hund. Hvem? Forkert, han var komponist. Han er komponist. Ja, 1 point til ham derovre. Bissen. Er du Bissen? Ja, jeg er Bissen. Og hvad dig? Ja, her er Nej, han er den venstreorienterede homo. Det ved vi ikke om. Og næste spørgsmål i denne flotte quiz. Hvad var den knap, I trykker på oprindeligt? Hvad betyder det? Knapbold. Ja, simpelthen, vi zoomer lige ind på den. En fodbold. Og læben. SF. Du har 1 point, og du har 1 point. Og den venstreorienterede homo har stadigvæk ikke nogen point. Næste spørgsmål i den verdensomspændende quiz. Forresten, præmien er 1 million. Hvad står der på denne bygning bagved jer? Der står glashus. Vi skal lige zoome ind på det. Klub 13. Exactly, der står simpelthen Klub 13. Nej, en skovlig er det sagde. Altså, næste spørgsmål i den verdensomspændende quiz, hvor præmien er 1 million. Et andet ord for et synonym for diktator. Bøsse. Nej. Hvad? Nej. Hvad? Mobiltelefon. Nej. Nej. Hvad? Nej. Nej. Den er svenske. Er det ikke diktator? Nej. Det er det ord, vi skal finde et synonym for. Hvad? Et synonym for diktator? Ja, venlig. Jeg har så. Nej. Tørne. Nej. Og jeg så nu får et svar. Nej, Anders får Rasmussen. Navnet på et træ, der starter med E. Ja! 3 point.
point til Bøsner, 0 til den venstreorienterede homo. I skal ikke stemme på Anders Fogh! Jeg sagde, Klub Trans Gårdhjerte. Det burde være mig, der fik pointet. Hvad kaldes denne bygning? Den kaldes skole. Den kaldes skoleskolen. Den trykkede fast på Det knappen. gør jeg. Og vinderen af den verdensomspændende quiz, det er... Hallo, lige. Lappen!